Hej alle sammen. Glædelig jul og godt nytår, og tak for 2017. Vi ses i 2018. Hej alle udsendte fra det danske forsvar. Vi har i øjeblikket soldater herinde i kastellet, hvor jeg er kommandant, som går og øver til at afløse næste hold i OIR. Og det er rigtig godt at se, at man også kan bruge kastellet til at øve det, man skal lave den skarpe. Jeg vil som kommandant i kastellet ønske jer alle sammen rigtig held og lykke derude, og en glædelig jul og et godt nytår til jer og jeres familie.